Hej og velkommen til Peters Vinkel. I dag vil jeg tale om fraflytning. Jeg vil starte med at sige, at hvis du skal deltage i et fraflytningssyn, så det bedste råd, jeg kan give dig, det er at blive væk. Det lyder meget modsat, meget mærkeligt af, hvad man kunne forvente, fordi du vil nok sige, jamen det bedste er jo at være med til fraflytningssynet, fordi så har man en indflydelse på, hvad der bliver skrevet og hvad der ikke bliver skrevet i fraflytningsrapporten. Min erfaring siger mig bare, at det bedst kan betale sig for dig som lejer at blive væk, fordi din retsstilling på den måde er den bedste. Jeg vil ikke komme ind på detaljerne omkring, hvorfor at jeg vælger at sige, at du ikke skal deltage. Men det er meget kompliceret, blandt andet fordi, at du skal indkaldes til et fraflytningssyn. Der er nogle frister. Alle lejere skal indkaldes til fraflytningssynet. Ved fraflytningssynet, der skal man have udleveret en rapport, som alle skal underskrive på, medmindre man ikke kan godkende den selvfølgelig. Og hvis man ikke underskriver, eller der er en, der ikke underskriver, så skal den fremsendes bagefter. Og det er der også en frist til. Så er der selvfølgelig også det her, når den endelige opgørelse kommer frem, så skal det være sådan, at det er dokumenteret, de behov, der er for at få istandsat lejligheden. Og så skal der selvfølgelig også være nogle fakturaer for det arbejde, der er udført. Og hvis der er en indsigelse, jamen så skal der også være nogen omkring. Så skal det også være klart og entydigt. Men det er forholdsvis kompliceret, og som jeg siger, det bedste du kan gøre, det er faktisk at blive væk fra fraflytningssynet. Hvis du deltager, så vil jeg sige, lad være med at skrive under på rapporten, uanset hvad. Du skal kun underskrive rapporten, hvis det er, du er 100% enig med udlejer, og du får udleveret rapporten på stedet. Det er ikke nok, at du tager et billede af den. Han skal fysisk udlevere rapporten til dig. Det er ikke nok, at den bliver eftersendt. Så nej, jeg kan ikke anbefale, at du skriver under. Fordi vi ser rigtig, rigtig mange sager, hvor det er, at den her del, den slet ikke er overholdt. Så i korte træk, bliv væk fra fraflytningssynet. Det tjener dig bedst. Det var alt for denne her gang. Du er selvfølgelig velkommen til at stille et spørgsmål eller komme en kommentar til min video. Og så er du selvfølgelig også velkommen til at abonnere på min kanal og give min video et like. Tak for i dag. Vi ses næste gang.